Ej, der er en, der har tilføjet mig som ven. Hvem kan det mon være? Finn hedder han. Ham kender jeg ikke. Men Pyt, han ser da meget flink ud. Yes! Hun har hoppet på at acceptere mig som ven. Simone, vi skal spise nu. Ja, jeg kommer. Okay. Ej, nu skal jeg finde på chatten. Hvad? Hej, en Simone. Hvad er det, du chatter med? Er det en fra din klasse? Nej, Er det en, du kender? nej. En, der hedder Finn, som har tilføjet mig som Hvad, Simone, hvis du ikke kender dem, ikke også? Så skal du slet ikke skrive til dem. Det dur ikke. Vel, det gør jeg fejl. Og ved du hvad, Simone, nu skal vi altså spise. Ja, jeg kommer nu. Ja, okay. Jeg vil lige se, hvor hun bor henne. Hvorfor vil han vide, hvor jeg bor hen? Nå ja, det kan være lige meget. Jeg bor på Nørregade 4 Holstebro. Hun er hoppet i fælden. Hun er meget nemmere, end jeg troede. Nå, nu skal jeg i skole. Farvel, Finn. Det er en Simone. Mads. Hej, det er Astrid. Mads. Jeg kan se på Facebook, at du tager tidligt hjem fra badminton i dag. Skal vi så ikke følges? Nej, desværre. Jeg sletter den psykopat som ven.